Nu er jeg over ved færgen. Jeg venter på min mormor. Hun er lige over at købe billet til os, så vi kan komme ombord. Ja, vil han med færgen? Nå, det var ikke den, der var inde. Og for at kunne bevise det, så skal jeg nok bevise for jer, at jeg faktisk er henne med færgen. I kan lige få lov til at se. Ja, I kan lige få lov til at se det lidt. Se, nu er I kan godt se, der står venterum der. Det står der lige deroppe. Hvis man ikke kan læse sådan lidt op, så er det også fair nok, så siger jeg det bare. Der hvor står Langelandslinjen. Hvis man godt kan se sådan der. Ja. Og det er sorte, der kommer ind til hele tiden. Og nu kommer min mormor. Hun er kommet, så jeg mener det. Jeg svæver. Men nu er vi på Langelandslinjen. Eller vi skal til med færgen, når den engang kommer ind. Jeg bliver nødt til at afslutte her. Hej hej. Tak fordi I så med. Hej.